talte om Danmark, moral og ideal. Men så kom borgmesteren med kaffe og smil og sagde, vil du med over i min borgmesterbil? For nu er han rød, ja helt fra top til tå. Han siger, det føles bare bedre, du nok må forstå. Flertallet vendt, og DF blev forladt. Nu sidder af med hånden, hvor DF engang sad. I DF blev de sure, de sagde, hvad sker der der? Du blev jo valgt for os, nu går du bare over der. Men manden han smilede og sagde lidt sejt, jeg følger mit hjerte og måske lidt min vognpark og løncheck bliver plejt. For nu er han rød og smør i sit grin. Han vinker til pressen, se, jeg følger min lind. Demokratiet ryster, men stemningen er god. For i kantinen serveres nu frikadeller med rød sovs og mod. Byrådet jubler, socialdemokraterne lærer. Nu har vi flertal, så alt går som I ser. Men nede i DF der mumles og bliver spurgt, næste gang I stemmer, hvad får vi så Kurt? For han gik fra blå til rød på en dag. Det er næsten som trylleri. Hvad sagde du, hvad? Vælgerne måber, men byrådet klapper, og borgmesteren råber, en DF er vi napper. Så lær nu af dette, I kære små partier. Husk, politik kan være som kærlighedsaffære. Man starter med for altid, men ender med måske. Og så står man der med flertallet og siger, tak for kaffe og nyt logo, okay?